Jeg hedder Jeppe Kofod og er medlem af Europaparlamentet og spidskandidat til Europaparlamentsvalget her i maj måned. Og jeg er her på Copenhagen Markets, hvor jeg kigger på fjernkøling og fjernvarme. Meget interessant. Jeg har fjernvarme derhjemme i Valby, hvor jeg bor. Og det fungerer rigtig, rigtig godt, vil jeg sige. I Bruxelles, der kører der traditionelle gaskedler, gasboilers, og det er noget værdsvineri for os i livet. Jeg har oplevet, hvor meget man kan gøre ved at, ja, helt konkret her i Copenhagen Markets, hvordan man kan samtænke altså fjernkøling og fjernvarme, hvor man kan i stedet for at smide varme ud til fuglene, så bruger man den til at opvarme vores boliger med, og også omvendt også, at man kan bruge den energi til køling, nedkøling her i det her sted, hvor man har blomster og grøntsager osv. Enormt smart. Altså det her med at samtænke opvarmning og køling, det er noget, vi bør gøre hele vejen rundt. Så kan vi altså være meget mere energieffektive, og vi kan spare klimaet for rigtig meget CO2. Det er jo meget fundamentalt for vores samfund, at vi har ordentlig tilgang til varme. Og derfor så vil jeg ikke have, at det bliver sådan et sted, hvor der kommer nogle store kapitalfonde ind eller andre, som har et formål, det er bare at tjene penge og er ligeglad med forsyningssikkerhed, med miljø, klima og med stabilitet og ordentlig opvarmning. Så jeg synes, det her, det er forbrugerstyret eget, det er rigtig vigtigt for mig. Jamen, altså Europa er jo i dag førende og globalt kæmper for at leve op til Paris-aftalen om at holde temperaturstigninger ned under 1,5 grader. Og Danmark, som en del af EU, er også en grøn stormagt. Det skal vi udvikle. Vi skal være dem, der i 2050 har vi fremlagt en kommission fremlagt en strategi om, at vi skal være net CO2-neutrale. Og der er det, vi ser her i Danmark. Det kan være et forbillede. Vi kan altså udvikle idéerne og løsningerne konkret på fjernvarmekunder, altså køling og varming, opvarmning for hele Europa. Og jeg har selv foreslået, at man skulle lave en egentlig køle-varmepakke for Europa, fordi vi som i Danmark bruger 60% af vores opvarmning af fjernvarme, men andre steder er det meget lavere. Vi kan ved at samtænke det i Europa, kan vi faktisk få meget effektivt og grønt klimavenligt energisystem. Jamen, den her fjernvarmeteknologi, og det med, at man har et kollektivt ejerskab omkring de her, den måde at producere varme på, er meget, meget, meget fornuftigt. Altså det gør jo for eksempel, at vi, som jeg har set i dag, altså en stor, kæmpe varmepumpe kan levere til over 100 husstande, når der er grønt el i nettet. Det er enormt smart. Så de her løsninger med fjernvarme er meget mere effektive, meget grønnere og meget bedre, end hvis hver husstand skal ud og investere rigtig mange penge i at købe nye varmepumper eller andre ting. Jeg tror, at rigtig mange mennesker, ligesom jeg selv, er dybt optaget af, at vi overlader en klode til vores børn og børnebørn, vi kan være bekendt. Og altså 70% af vores CO2-udledning i Europa kommer fra energisektoren. Ikke? Og det, derfor, hvis vi får omstillet den, så kan vi virkelig få gjort noget ved klimaudfordringen, som både vil levere en ordentlig klode, men også vil kunne spare rigtig mange penge og skabe rigtig mange grønne, gode arbejdspladser til borgere i Europa og i Danmark fremadrettet. Så det er noget, hvor Danmark har en styrkeposition, hvor jeg er stolt af at være dansker. Det skal vi altså være i front, både i Danmark og Europa. Og der er EU den centrale aktør til det.